ああ、そうですね。Så det var den. Det var den syge intro. Ah! Nu kom. Ej, jeg skal lige lave den der. Og så vender vi lige på rundt. Jeg skal lave en thumbnail. Han skal lave en thumbnail. Det får kan man ikke lige for det der. Okay, men ja, nej, jeg var hjemme hos Connor, så det er sådan, jeg var hjemme hos ham sådan et stykke tid, vi skulle bare sådan, vi er lige hjemme, så det er sådan, og så sådan, og så er det bare sådan, og så hygger vi sådan, og så er det bare sådan, vi spiller bordtennis, så det her, det var sådan en vlog. Det var sådan en vlog hjemme hos Connor. Det var sådan en Connor. Bare sådan, Connor. Bare sådan, Connor. Connor. Så det er bare sådan, vi hygger. Jeg har faktisk mellemrum, men altså. Det er ligesom Husi. Husi i min jacuzzi. Husi i min jacuzzi, jeg leger, det er sushi. Ha. Ja. Hvordan kan man vækse det her? Man vækse det her? Ha. Det er sådan en prank. Ja. Var det sådan en så vild. Var det ikke 16? Skikke en kød, kanin, kolder, du har lavet. Tilbage. Okay, vent, vi kan lige ud for. Ja, vent, jeg skal lige filme en sketch, så det er sådan. Okay, vi kan lige ud for, ikke? Jo, vent lige. Ej, prøv at se, hvis man holder den oppe, ikke, så slukker den. Af sig selv. Vent lige. Og så kan jeg. Kom, vi går ud for. Ja. Det er lige meget. Okay. Nu kommer der en lille trylletræk her. Jeg kan sådan ved at knipse, eller ved at gøre sådan her, så kan jeg få min jakke på. Er I klar? Ja. 3, 2, 1. Oh! Var det godt, Niels? Okay, det kan Niels også godt finde ud af. Er I klar? Det kan jeg også godt finde ud af. 3. Forkald så til Benetton. 3, 2, 1. What, Niels? Hvad Niels? Kan du også gøre det med dine sko? Ja. Sådan hoppe eller så? Kan du hoppe sådan? Okay, klar. 3, 2, 1. Det var dem, jeg havde skoet på. Ja, det var dem, der lige efter. Dem kunne du også have gået. Ja, sådan der. Så er vi glade. Yeezy, det er Yeezy. Ja, der kommer en video op på eller min kanal med en challenge, vi skal lave. Vi sidder lige og searcher på en challenge. Og det var ugly godt. Prøv lige at gå op. En noget mere op. Der, det er ugly godt. Hvad er det? En rabbit? Slash what? Og rice cover også, men okay. Vi skal afslutte den her vlog af, så det skal vi gøre hurtigt, for jeg er dårlig til at afslutte mine vlogs af. Se! Jeg vil køre bare videre på dem. Så ja. Ej, men altså, hvis I har nogle gode challenges. Så skriver du noget i den her video, eller Connors video, så det bliver sådan. Men ja, ses i næste video. Kan du lige sige ses? Ses.